Den traditionelle konservatisme forbindes oftest med ordene Gud, konge og fædreland. Men det meste er Gud ligesom den øverste, der har skabt naturen og orden. Kongen er herefter Guds vigtigste person, og så kommer præsterne, og til sidst kommer de almindelige borgere i fædrelandet. Noget vigtigt for konservatismen, det er, at vi lærer af vores forfædres erfaringer og viden. Men det menes der, at vi skal lære om, hvordan de har levet, og leve mere som dem. Det er altså en regressiv ideologi, der lægger mere fokus på fortiden end på fremtiden. En anden vigtig ting for konservatismen er, at vi har fokus på traditionerne fra vores tidligere, som for eksempel julen. Konservatismens menneskesyn er, at alle mennesker har en begrænset fornuft og kan tage fejl. Nogle mennesker har dog en større intellektualitet end andre. Desuden er samfundsopfattelsen, at alle har en rolle i samfundet, og det er derfor en organisk samfundsopfattelse, altså alle er en organisme i samfundet, og alle er vigtige på en måde for samfundet. Syn på statens rolle i konservatismen er, at staten skal være afgrænset og afbalanceret i forhold til de andre vigtige institutioner i samfundet, som f.eks. familie, virksomheder og organisationer. Desuden er det vigtigt, at staten sikrer vores kulturelle arv.